Altså, jeg ved ikke. Nogle gange så skal man have noget andet kage i stedet for. Hvad synes I? Kan I godt lide kage, eller hvad? No siis mä tarvin uuden lompakon, mutta mä en yhtään tiedä, miksi mä aion ostaa niitä, kun niitä on tosi harvoissa paikoissa enää. Jag kom på ett nytt recept häromveckan. Det är typ hur friterar choklad i olja. Det är jättegott. Nå, altså nu tænker jeg lige på, med det der kage og sådan noget, så tænker jeg på, at man måske skulle spise altså Dr. Bana, men altså jeg ved det ikke helt, men måske. No mä en tiedä yhtään, mikä on mun mielestä lempikirjain. No S-hän on aika kaunis, en yhtään tiedä. Jag skulle verkligen behöva en klänning. Nå, nej. Nogle gange så tror jeg bare, at det er fordi, når fortårne og sådan noget, det går sådan her, så er det bare svært. Og så nogle gange så er det sådan og så meget sådan her, og så er det bare svært at gå. Ja, jag förstår precis det du känner, för det blir alltid så här för mig också. No niin, totta. Nej, jeg ved det ikke. Så nogle gange så skal man måske bare ud og se verden. Måske skal man bare ud og opleve nogle mennesker. Ja siis meillä oli kova bileet ja apua, siis ihan mahtava viikonloppu. Nej, det tror jeg ikke. Jeg er bare helt... Og så er jeg bare sådan lidt også, måske, tror jeg, træt, måske. Yeah. Hi, my name is Erika, I'm from Finland. Anja from Denmark. Hello, my name is Celine from Sweden. Hello, I'm Heini from Finland. I'm Carl from Germany.